Lad os se på mulighederne og ikke på begrænsningerne. Morten, du siger, at vi skal se på mulighederne i stedet for på begrænsningerne. Hvordan tænker du, vi kan gøre det? Jeg tænker på, at i Danmark er der alt for få frikommuneforsøg. Jeg kunne godt tænke mig, at Kolding blev en del af frikommuneforsøg. Det er sådan nu om dagen, at det offentlige kommer med færdig udviklede pakker, som borgerne ikke kan gøre noget ved. Jeg mener, at folk skal have lov at tænke selv, komme med nogle idéer og påvirke beslutninger i det her samfund. Det der med, at der kommer en færdig pakke, ingen kan gøre noget ved, det får ikke folks initiativ til at blomstre. Så vi kunne lade borgere og medarbejdere i kommunen melde ind med forslag til, hvor de synes, der kan være mindre bureaukrati og mindre bøvl? Alle, der har nogle gode idéer, skal have lov at blomstre. Det nytter ikke, at vi begrænser folk, for så kommer idéerne ikke til overfladen. Og det er det, vi skal have frem til. Jeg hedder Morten Hansen. Jeg stiller op til Kolding Byråd for Venstre.